Kødbyen i København udkæmpes lige nu en krig under jorden, nemlig i kloakkerne. Og her er fjenden. Området er et af landets mest rotteplagede, men nu har knap 4.000 rotter fået kniven med en ny teknologi. En moderne rottefinger på vej ned i den københavnske undergrund. Den er færdig med at skyde. Den har siddet hernede i 3 måneder i en bekæmpelsesperiode, så nu skal den op og flyttes. Fælden her har gjort brønden rottefri. Sådan var det ikke for 2 år siden. Så er den lige til at trække op. Det er meget slet herude. Og meget synlige tegn nede i kloakker, der var mange rotter her. Så vi har stort set lavet bekæmpelser over det hele i Kødbyen her. Over jorden er Kødbyen fyldt med fødevarefabrikanter og restauranter, men under jorden var den tidligere fyldt med dem her. Det har denne opfindelse sat en effektiv stopper for. Når rotten kommer nede i røret dernede, er der nogle sensorer, der ser, at nu har vi aktivitet, nu har vi en rotte. Og den kan genkende en rotte, og så skyder den med 130 km i timen, kommer skydende ud, så rammer vi den, og så brækker den ryggen. Nede i kloakken ser det sådan her ud. 45 cm i det hele med hale, vil jeg sige. Det er den største, jeg ser. Det er en ordentlig basse. Årsagen til problemet er, at kloaksystemet er fra dengang det var hestevogne, snarere end lastbiler, der kørte varer til og fra fabrikkerne. Er der et svagt sted på røret, jamen så tager det rotten i et cementrør cirka en time, så den næver sig ud på den anden side. Men nu er rotterne næsten lige så sjældne som hestevogne. Først afgrænser rotteteamet området med permanente fælder. Dernæst sætter de fælder i de yderste brønde. Når fælden har siddet 10 dage uden at slå rotter ihjel, så melder den ind til et computersystem og flyttes frem til en ny brønd, indtil området er rottefrit. Der kan vi godt montere en fælde i den her, så der vil vi montere en ny fælde ned. Når rotten er død, ryger den med vandet videre til rensningsanlægget. Ikke flere rotter her. Slut. Indtil videre er det lykkedes at rydde 2/3 af Kødbyen for rotter. Og så Andreas Nyhed.